Tror du er sjov eller noget? Tror du er morsom? Tror du, der er nogen, der griner af dig? Hvad? Tror du er noget, eller hvad? Tror du er sjov? Tror du er sjov eller noget? Tror du kan noget, som jeg ikke kan, eller hvad? Jeg får fucking nederen på snart. Hvad rager det mig? Du fucking... Du store svans af mig. Det rager dig, at du ligesom er mig. Hvis jeg får nederen på, så får du også nederen på. Jeg gider ikke se på dig, jeg gider ikke høre på dig. Jeg synes, du skulle skide nu, og så synes jeg, du skulle gå i seng. Jeg tror nok, at du skal til at prøve en gang at snakke pænt. Din store... Ja, okay. Du kan ikke finde ud af en skid. Din villighed, det stinker. Du synes måske selv, du kan finde ud af at få folk til at grine. Du er ikke sjov. Du er ikke fucking sjov. For det er ikke dit fucking flæsk. Der er dem, der fucking kan finde ud af at lave vitser. Og så er der dem, der stinker til det. Jeg er en af dem, der godt kan lave vittigheder. Du har fucket med mig så mange gange nu. Aha, så det har jeg. Og hvad er det så lige præcis, jeg har gjort? Jeg synes bare, i det hele taget, at du bærer mig helt forkert ad. Du råder dig ud i nogle fuldstændig, totalt absurde situationer. Jeg siger til dig, at du fucking må tage og tænke på andre mennesker end dig selv. Og forstå, at jeg er fucking afhængig af de ting, du siger, og de ting, du gør. Og hvis ikke du forstår og tager det ansvar, så vil jeg ikke være en del af denne her konstellation længere. Okay. Det skulle du have sagt med det samme. Så havde jeg måske tænkt mig om. Nu kan jeg ikke sove i nat, fordi jeg skal ligge og være sur. Så tag og vask. Okay. Ja, så er sgu fiskefrikadeller, du.